Men, det, men jeg tror, det virker altså skide godt med det der vognen der. Hvis vi kan filme noget mere af det, det er godt. Ja. Der er der også film næste gang, ikke? Var det ikke det? Var det? Nej. Nej, var det ikke det? Nå, nu filmer den sgu da. Ja. Er du klar? Ja. Er du klar nu? Nu kører vi. Hugo. Er det godt? Ja, så skal vi ud af billedet. Vi prøver igen. Ej. Ja, det må sige, at I ikke på noget bagefter. Nej, det kunne gøre det. Ej. Og jeg var ved at tro, at jeg var ved at blive bimrende sindssyg. Jeg kan ikke sige bimrende sindssyg. Au. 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 Kører vi? Ja, okay. Nå, hvad skete der så den aften, Stine? Ja, jeg var heroppe. Nej, der skal lige være lidt pauseklip i. Vi venter lige lidt. Jeg var en araber. Du havde en araber? Jeg vil slette den. Du var ved at have en til mælk. Hva? Nej, hvor er det? Bare jeg ikke siger match cook igen, så nu har vi på film. Nå. Maria, qué piensa eso, Juan? No, al contrario, le agradezco mucho el paso que está tomando. Lejos de disgustarme.